Hej alle sammen. Det er Jes fra Nordic Golfers. Ups. Så har jeg netop haft fornøjelsen af at spille Lauro Golf Resort, som ligger 10 minutter fra Malaga Lufthavn. Et rigtig spændende resort med mange vil nok synes hullerne de ligger lidt tæt, men faktisk så mærker man ikke de andre golfspillere, når man går herude og spiller. Flere hullerne er faktisk rigtig udfordrende, og selve resortet er faktisk ret lækkert. Jeg er faktisk gået så langt som til at sige, at det her måske er en af Sydspaniens allermest hyggeligste resorts. Her er både store lejligheder, I kan bo i. Her er faktisk to restauranter, et klubhus, som er bygget i den typiske andalusiske stil, og så 27 golfhuller, som man ikke bliver træt af. Men jeg vil faktisk komme med en lille advarsel. Pas på, du ikke forelsker dig i stedet og ender med at købe en af deres lejligheder, fordi det er ret lækkert her. Så er I interesseret i en golftur herned, enten for en kortere tid eller longstay, jamen så har vi også de pakker til jer. Så hop ind på Nordic Golfers, og så skal vi nok sørge for, at du får et godt tilbud. Vi ses, og god tur til Lauro Golf.